Diablo. Hele Sydfyns Radio på Diablo. Godmorgen, så er klokken blevet 19 minutter over 9. Dansk fremstillet specialspiritus fra mikrodestillerier er populært som aldrig før hos de danske forbrugere. Og i 4 år har det lille destilleri på Ærø produceret whisky og det seneste år også rom. Nu vil virksomheden producere økologisk whisky med sporbarhed til en certificeret økologisk mark på Ærø. Jeg er rigtig begejstret for at have direktør for Ærø Whisky APS, Michael Nielsen, i studiet. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og lad mig lige starte med at sige, at du har sådan en fin Ærø whisky-trøje på, og som vi talte om, da musikken kørte, jamen sådan en trøje kommer jo ikke af sig selv. Det her, det er jo en drøm, der er startet for, jeg vil, mange år siden, ikke? Jo, det kan man sige, at virksomheden blev stiftet for 4 år siden, og jeg har så arbejdet med det lidt længere. Så det er der, hvor vi er nået til i dag, kan man sige, at vi har fået startet eget destilleri op, og vi har den første færdige whisky på markedet. Men det er jo altså en drøm, der jo ikke bare sker overnight. De første mange år, jamen, der var du nødt til at passe et andet fuldtidsjob også, ikke? Jo, jeg har været fuldtidsansat på Søby Værft som dokmester i de første 4 år, hvor jeg har arbejdet med whisky. Men hvordan går det så, skulle jeg til at sige? Jamen altså, vi synes jo, det går godt. Vi har fået gode anmeldelser, først og fremmest på vores batch nummer 1 af vores første produkt på hylderne. Og det har vi jo set frem til, at få et produkt. Når man starter med at lave whisky, så er de første 3-4 år jo rigtig længe at gå og vente på at se det færdige produkt. Ja, for det skal lære, og det kræver tålmodighed som ikke mange ting. Jamen det er rigtigt. Det skal lære, og det er jo, selvom man smager fra år til år på det, så er det jo alligevel spændende, hvordan det udvikler sig. Men det, der jo sket er meget, det hører vi jo også fra mange af, kan man sige, detailhandelsledet, det er det her med, at det er selvfølgelig vigtigt, at det smager godt, men måske næsten lige så vigtigt i vore dage, historien, der følger med. Jamen, det er det jo, fordi man kan sige, der er jo en hel del whisky, der smager godt. Og derfor så kan det ikke stå alene. Altså, folk de vil jo gerne have et produkt, som bærer en historie, og det gør også produkt, synes vi selv jo. Vi skal tale lidt mere om det konkrete produkt, I sætter til salg, for I med noget, der hedder Coop Crowdfunding. Det skal vi tale om lige om lidt. Men inden det, jeg ved, om du kan fortælle, for der er sådan en lidt sjov historie om, at de egetræsfade, I bruger, de stammer fra et lokalt egetræ fra Nørregade. Er der ikke noget? Ja, det er rigtigt. Jeg skal sige, at vi har ikke nok egetræ på Ærø til hele års produktion, men for os er det simpelthen vigtigt at være involveret i hele værdikæden til vores produkt. Det vil sige, altså, at vi starter ude på marken. De fleste af de marker, vi har brugt, det er jo faktisk nogen fra ejergruppen i Ærø Whisky. Jeg er jo ikke alene om det her, skal vi sige. Og så går vi jo videre med de andre ting i produktionen, blandt andet bygning af fad og egetræet her. Det er selvfølgelig også for Ærø i det omfang, vi overhovedet har nok egetræ. Så det er rigtigt, vi har lavet fælde et over 100 år gammelt egetræ, som skulle fældes alligevel, men ja, vi fik så lov at købe det i hvert fald, og så eller stor del af egetræet, og få det lavet til tønder. Jeg synes, det er et rigtig spændende projekt, og lige nu skal vi jo så tale om det, der også er det nye, nemlig Coop, der går i gang med sådan noget lokal crowdfunding. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først en, jeg ved ikke, om han er til whisky, men er i hvert fald til en bitter, ved jeg. Kim Larsen, her er Nostalgi. Det var sidste fredag, at Kim Larsen kom ud med det nye album Øst for Vesterled. Det er en fantastisk sang, den her, Nostalgi. Jeg har besøg her i studiet af Michael Nielsen, der er direktør for Ærø Whisky APS. Og jamen, du fortalte lige før, at det er faktisk hen ved 2% af hele befolkningen på Ærø, som er med og har en anpart. Det er rigtigt, ja. 2% af Ærøs befolkning er medejere af Ærø Whisky. Og det kan man sige, sådan har det været i et godt stykke tid, og man kan sige, det er sådan en slags lokal crowdfunding. Nu skal det handle om det, som Coop jo er gået i gang med, Coop crowdfunding. Og jeg vil sige, altså jeg er jo for en gang skyld, så var musikbranchen først med noget, fordi det har været kendt i mange år, at hvis der var sådan nogle nye bands, der gerne, de havde en masse fans, og så ville de gerne lave en CD, men de havde måske ikke penge til studietid. Ja, så fik de lavet det crowdfunding, som altså er, at fans eller folk, der supporter eller støtter projektet, de smider noget i puljen, så det kan lade sig gøre. Dengang gjorde man så ved, at dem, der havde støttet, fik et album, der var signeret og lignende. Og det er også det her, I vil til med, ja, faktisk to produkter, både en historisk rom, og så også en helt speciel udgave af jeres whisky, ikke? Jo, det er rigtigt. Det er lige nøjagtigt det, vi vil.
Vi kan sige, som du var inde på før, vi har jo crowdfundet i forhold til vores anpartskapital og i medejergruppen, og nu gør vi det sådan set også på vores produkter. Hittil har vi lavet almindelig sporbar whisky til en sporbar mark på Ærø og egne tønder, men nu vil vi gå et skridt videre og sige, nu vil vi se, om kunderne også har lyst til at have det økologisk fra vores side, og hvis de har lyst til det, så kan de jo støtte det. Og det er jo altså, vi taler om en historisk perspektiv. Hvad betyder det? Ja, hvad betyder det egentlig? Men man kan sige, hvordan kan vi gøre rommen naturlig på Ærø, ligesom vores whisky er? Det er jo lidt svært, fordi rom i sin grundsubstans er lavet af sukker fra sukkerrør, som ikke kan gro i Danmark. Og vi skal så prøve at binde det sammen til Ærø på en eller anden måde. Og der kan vi sige, der har vi jo en stærk historie, der går tilbage fra den tid, hvor vi havde de dansk-vestindiske øer, som jo netop eksporterede rom og sukker til den her del af landet, Flensborg-området. Og derfor så samarbejder vi faktisk med Flensborg omkring det projekt. Hvor er det spændende. Og whiskyen, den har også nogle særlige karakteristika, ikke? Ja, det kan man sige. På sin vis er det jo den samme altså whisky, ligesom vi laver det i dag. Men det er bare det, at det nu er en certificeret økologisk mark. Det gør jo rent produktionsteknisk en stor forskel. Altså, det er andre leverandører, vi må benytte os af, for eksempel til maltning. Og i det hele taget, så udvalget af certificerede økologiske marker på Ærø er jo i sagens natur begrænset. Men det skulle der gerne lave os om på. Jeg ved, at en af planerne, det er ligesom at få hele kæden, så du ikke skal købe hos en masse leverandør, men du i virkeligheden kan lave det hele selv. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Jeg har besøgt studiet af Michael Nielsen, der er direktør for Ærø Whisky APS. Det var Sætter Hayley Williams her med Stay the Night, og så er klokken blevet 18 minutter i 10. Velkommen til en ny dag, lige før påskeferien for langt de fleste. Jeg har besøg her i studiet af direktøren for Ærø Whisky APS, det er Michael Nielsen. Velkommen til. Tak. Og det vi taler om er selvfølgelig hele den spændende historie omkring hele projektet, men jo altså også, at man kan købe Ærø Whisky og i øvrigt en rom med historisk perspektiv på Coop Crowdfunding. Og vi taler lidt om, hvad det er, men det er altså, at man kan være med til at støtte projekter, man har hjerte for, synes er en god idé, eller nogen, der bare laver et produkt, man så godt selv kunne tænke sig at prøve at smage eller få del i. Og jamen, det er jo også nyt, ikke bare for jer, men jo også for Coop, ikke? Jo, det er rigtigt. Coop, det bygger jo på andelstanken, over 100 år gammel historik, de har med andelsbevægelsen, og for dem er det jo en videreudvikling af den, at kunderne kan få indflydelse og medbestemmelse, kan man sige, på produkterne. Og jamen, jeg skal lige sige, altså, man er jo først lige gået i gang. Jeg ved, en af de ting, der måske kan være lidt irriterende, det er, at det kan være lidt svært at få lov overhovedet at støtte. Men hvis man går ind på Coop Crowdfunding hjemmesiden, så ved jeg, at det kan lade sig gøre. Man skal bare lige have lidt tålmodighed. Man skal have lidt tålmodighed, og man skal have sin NemID parat. Og så tager det 5 minutter, og så er man med. Og jamen, altså, der er jo rigtig mange ting, der kommer ud af det her med crowdfunding. Jeg ved, du har været rigtig meget i medierne og stor artikel i Politikken og så videre. Men udover det, så skaber det vel også noget nyt netværk, nogle nye kontakter på den måde at sådan være fremme i første led. Jamen, det gør det jo. Altså, jeg får jo dagligt mails og telefonopringninger fra virksomheder, som ønsker at forhandle vores produkter og ønsker at lave et eller andet sammen med os. Men du ser jo fremad, og jeg ved, at det næste sådan store projekt, og I er jo ikke så langt fra i virkeligheden, det er at få styr på hele vejen, så I altså producerer råvarerne selv, altså lige til at køre flaskerne ud af butikken, skulle jeg til at sige, ikke? Jo, det er rigtigt. Hittil så har det jo været landmænd, som i dag er med i ejergruppen bag Ærø Whisky, som har leveret kornet, men vi vil jo gerne kunne planlægge lidt længere tid på vores marker, så vi ønsker faktisk at få vores egen mark på et tidspunkt. Så man kan sige, at mange af leverandørerne, de er inden for hatten, de er i ejergruppen, og det er jo altså, skal jeg sige, 2% af Ærøs befolkning, der har anparter i Ærø Whisky APS. Ja, så er drømmen altså at få sådan, kan man sige, hele produktionskæden selv.
Ja, det er lige nok det rigtige. Det giver nogle andre muligheder, og det giver også en stærkere historie. Og når vi har besøg af gæster i destilleriet, og vi har altså besøg af 100 personer hver eneste dag i højsæsonen, så kan man tage dem med ud og vise dem marken, og man kan vise dem, hvor træet har stået, vi lavede tønderne af, og vi kan vise dem destilleriet og fortælle hele historien. Og så hænger det hele ligesom sammen. Jeg er simpelthen så glad for, at du tog dig tid til at komme her. Hvis man nu har lyttet med og tænker, jeg bliver da nødt til at smage på varerne, det er enough talk. Hvordan kan man det? Altså, hvis du vil smage på de varer, vi har nu, så er der egentlig kun et sted at henvende dig. Det er i den gamle købmandsgård i Ærøskøbing, for det er den eneste forhandler, vi har. Og der kan man så købe vores produkter. Men det lyder som en god chance for måske at bruge påskeferien til at tage en tur over til Ærø. Jeg har hørt, alt skulle være vand ved siden af. Jamen, det er rigtigt, det er det. Michael Nielsen, direktør for Ærø Whisky APS. Det var en fornøjelse. Og så held og lykke med alle projekterne og crowdfundingen, ikke mindst. Tak skal du have. Tak for det. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.